Vi laver en lille sød ting nu her, er der snart konfirmation, så skal vi lidt pænt på trappen. Krukker, når I laver den, husk altid at putte lægger i, så det ikke forsprænger. Brug en fuld gødt spagnum. Brug lige lidt bibeæg, som er lige super flottet her nu. Så kan jeg kombinere det med trifolium, som også er en flereårig plante. Det giver sådan et godt spil. Det er godt. Komme en mere i. Sådan der. Hvis man endelig vil, så kan man lige smide en lille stemmer i, hvis man synes det kunne være pænt. En mere kunne der godt være plads til. Sådan der. Hurtigt og nemt. Og pænt på trappen, når gæsterne kommer i aften.